Det var også så, at vi fik ind, at der var en hjemmemaskine på hold. Der var ikke noget fylde til os. Også mange af de andre. Det er også vildt, så meget fylde der er på ham. Det er den største svaghed. Ja, fordi det er nok noget af det, der er svært. Det er at få fylde på de der 4, så det ser godt ud. Når man ligger så meget pres på det, ja. Jeg tror, det er ham, der har været over. Han har ikke været mange af dem bliver der lavet. Jamen ved du hvad, den har engang fået benet i klemme, det ene ben, og når jeg sådan tænker over så allerede dengang har vi Rytteren, vi skulle ned på bane 1, det var start nummer 6, har Margrethe Eskelsen og Dan Sano. Hvis hun ikke er til stede, så er det start nummer 7, Niels Svare Ehlers, som har starttid 10.42. Så ringer jeg til Peter og siger, vi har en løb. Jeg gik ikke engang ind til hende. Det var bare min konklusion. Den rørte sig overhovedet ikke. Da jeg tog fodervognen, så løb den lige i hovedet. Ja, han er altså lidt bedre under åbent. Vores har vi fået. Det var min eneste konklusion, det var, den var død. Den flyttede sig overhovedet ikke. Ikke så meget som løbet med. Har vi Daniel Kasse Jacobsen. Det er da meget bedre. Med på den Så skar vi brune ned. Simon. Så vil vi til at stå og tæve på, for at få lov til at sige Peter. Med Pagano som morfar. Den er opdrettet af Stævning Hengstebo, Irene Braun og Niels Grønbæk. Så er der alligevel de under hovedet. Med stæv nummer 246 Så rejste har vi vi op, så gjorde den lige Mia Frost. så. Så gik den Med ind på og den spiste. brune hingst. Søvnsminde Sylvester. Den er efter Spinoza. Og jeg havde vildt dårlig Sensa samvittighed, som men jeg morfar. konkluderede bare, at den var død. Den er opdrettet af Hanne og Ulrik Frost. Så jeg gik ikke engang ind og lukkede. Hold, der skulle holde klar, det var hold nummer 17, Maria Skodborg Udbæk og Mette Stige Hansen. Det ser ikke umiddelbart ud som om, at Karen Margrethe Eskelsen er til stede, så derfor venter vi på næste rytter, som er start nummer 7, Mette Svare Ehlers. Hun har starttid 10.42. Og så kan du gå 3 omgange efter en software. Så er bare fedt. Den anden der, jeg kan ikke være, fordi den kom på den mikro. Og hver gang jeg kommer ned med vand, der står hun hende ved sådan lidt. Det er fordi, den ikke har lavet noget. Nej, hun er faktisk altid træls Og så skal du bare gå lidt til stille. Nej. Nej, hun er altid været træls på fange. Så kan du bare gå stille og roligt. Når vi begynder at trække dem ind i mægten, så kommer hun godt. Ja. Du skal ned for at Så har hun en eller anden mani med det ene øre, jeg tror det er højre øre. Hun får ud af hatten. Så er hun sådan en indjørende. Vi har købt sådan nogle ører. Sådan inden det blev ret moderne med de der hitte. Så brugte man jo bare de der pandebånd. Så kom der sådan nogle ører. Kun ører. Halløj. Så skulle de så have pandebånd. Så den hest, jeg havde dengang, den kunne sådan også til mand. Så havde den 4 ører. Dagen 1 har vi fået start nummer 7, Og den ville bare ikke have dem på. Mette Svare Ehlers og Arino. Rytteren, der derved skal holde sig klar, det er start nummer 8, Isabella Buk Lauritsen. Derefter er det start nummer 9, Christina H. Nielsen. Mette, hun rider her den røde hingst, Arino. Han er fra 2006. Han er efter Blue Horse Amano og Blue Horse Don Schufro som morfar. Han er opdrettet af Birte Lyder. Og så har jeg lige et resultat her til vores LA1. Anna Sofie Andreasen og Nephew fik 169,5 point, svarende til 65,20%.
Ej, det sagde jeg også til hende, det der næste. Det kan jeg sige, til at drætte ud, den skal bare... Den ser sådan helt... Det giver ikke noget. Er den lille stil nok på? Det er godt nok været. Den bliver altså flot op i næsen. Er de ikke kommet på endnu? Så 7,2 lidt et eller andet i snit. Det er da godt. Det vil jeg ikke. Den gik kold. Den har både været ude og kørt træler, og den har varmet op, og så gik den, og den gik helt flag. Helt. Den kunne ikke mere. Det fysisk kunne den ikke mere. Den har så fragt den, så to rigtige, så for en gang hun bare så skulle. Helt knipper, så kunne den 2 gange. Nej, det var lige voldsomt. Hun havde faktisk holdt en gang. Snappet den. En gang til, så galopperede den en gang til, så gik den helt. Det er bare lige et problem på vores plads. Den står lige der, hvad er det? Så er her med stikker. Det er ikke fordi, den er gået ret meget. Det er bare...